Se lige den her helt afsindigt flotte og velholdte BMW R1100 RT. Helt nye dæk og skiver både for og bag. Ikke en finger at sætte på noget som helst. Den er fra 1997, men den kunne lige så godt have været fra 2017. Eller endnu nyere. Kig lige en gang. Wow. Så har den jo alle de lækre ting, som en BMW R1100 RT nu engang har. 2-cylinder boksemotor. Hyggelig motorgang. El, vindskærm. Varmehåndtag. Sædet kan varieres i 3 trin. Det gøres faktisk ret nemt. Ind her bagved.